Crazy, han har altså bare benene. 2000 watt, og så vinder han. Udtryk max watt i dag. Velkommen tilbage. Max Watt endnu en gang. Første løb i dag er Holbæk. Jeg har desværre ingen sådan med, så ingen til at holde kameraet. Og derfor er det kun lidt sammendrag fra turen og et par billeder. Det var gråt og havde regnet rigtig meget om natten op til løbet der, så det var sådan ret koldt at komme ud. Det regnede heldigvis ikke, da vi kørte. Ruten var meget mere kuperet, end jeg havde regnet med. Jeg har faktisk ikke kørt den her rute før, så det overrasker mig lidt, hvor kuperet den var. Det prøvede jeg at udnytte ved at splitte ned på bakkerne, men det er som om, der aldrig rigtig er nogen, der gider samarbejde i tidligt i løbet. Så der er det her billede. Det er det eneste, jeg kunne finde med mig på. Jeg er kun lige herude siden. En hård dag med tunge ben. Kunne ikke rigtig få den fart, jeg gerne ville i spurten også. Så jeg endte med kun lige at snige mig ind i top 10. Tjekker det. Jensen skriver held og lykke, så sagde jeg bare, yes man, let's go. Så vi skal den anden vej. Nu skal vi vende igen. Vi vender bare om igen. Vi har masser af tid. Altså, vi er god tid i dag. Nå. What's up and what's your velkommen tilbage til en video. Nej, det skal vi ikke. I dag er der cykelløb i Greve. I Lille Skensved, Greve TC. Sidste løb på sæsonen. Boarding Cup nummer 4. Forhåbentlig give lidt fucking baghjul i dag. Så få 5 point. Det er målet. Det er det mindste mål. Mindste krav i dag. 5 point. Næste krav. Godt resultat. Tredje prioritering. Vi skal vinde. Det kan godt være, at den er lidt langt derude, men det er det, vi gør i dag. Så jamen, vi ses bare i Greve. Hej alle sammen. Hej. Stop. Velkommen til, jeg ved ikke hvor vi er henne, Lille Skensved. Og vi står midt ude i skov. Jeg tror jeg skal finde et toilet, så jeg lige kan lægge en cykelbaby. Jeg har kun set William, min holdkammerat. Så kan vi sgu cykle lige om lidt. Men vi krydser bare fingre, og så giver jeg dem lige lidt baghjul. Nå, men vi ses. Det gør vi. Vi ses. Jamen, missionen var jo klar. Vi skulle have nogle point. Vi skulle rykke op i C. Dagen starter ud stille og roligt. Der er ikke rigtig nogen, der gider arbejde. Alle er kommet med ideen om, at de skal have lavet godt resultat. Så den eneste, der gider arbejde, det er vores gode middelfartmand her. Big ups til ham. Jeg sparer mig, fordi det var det, planen havde været tidligt. For at prøve at lave en god afslutning. Jeg angriber et par gange på sidste omgang. Kommer ikke afsted. Og så har jeg alligevel en rigtig fin spurt til sidst. Jeg ender med at måske åbne min spurt en lille smule for tidligt. Men jeg bliver lidt nervøs, fordi at jeg ligger rigtig langt frem i feltet, så jeg er ikke sikker på, hvornår de kommer sådan og swarmer mig. Så jeg tænker, jeg må hellere bare åbne, og så bliver den faktisk lidt lang. Men det der så sker, der er William, han ligger jo perfekt på mit hjul. Han ser jo, at jeg åbner for tidligt. Så jeg ender egentlig bare med at lave en rigtig god lead-out for ham, og han nupper lige i løbet, og jeg kommer nummer 4. Super stolt over mit resultat. Mega tilfreds. Måske ikke lige da jeg kommer over stregen, så føler jeg mig i virkeligheden ret skuffet, men er mega glad for, at William han vinder, og at vi er flere, der er rykket op i C på samme tid. Så det er jo bare perfekt. Så alt i alt en rigtig perfekt dag for holdet. Og så ses vi bare til næste år i C. Hvad så 4. plads? Jamen, det var jo de sidste point jo. Men altså, det der sker jo, det er, at jeg lider jo William ud. Ja. William, han vinder jo. Crazy, han har altså bare benene. Ja. Jeg har sparet mig. Jeg slappede af halvanden omgang, og de brokkede sig derude. Kom nu frem, det vil se. Og bare William bare sådan, ja, det er godt. Der var en for middelfart. Da vi startede med at køre, så lagde han til vej i front. Han var alene. Han kørte bare. 2 hele omgange lå han bare og oppsede den i front. Ja, men han har måske åbnet den lidt for tidligt. Men spurgt lige på de sidste 10-20 meter, så kommer de lige forbi. William, han kommer lige flyvende.
så kom jeg rundt i svinget der, for jeg blev lidt frustreret. Jeg var så fucking tæt på. Ja. Da jeg bare lige her ude foran, så tænker jeg vinder sgu. Ja. Jeg fucking vinder. Ja. Så kom jeg over stregen. Så der var flere forældre dernede, der var sådan, bare så du okay, men så du blev lidt sur. Ja. Men jeg kunne ikke rigtig være sur, fordi William han vandt. Jeg fik en point, og han er også rykket op nu. Så hvordan var det ude på ruten i dag? Det var meget hårdt. Men Angelo han kører i perfekt lige op for mig, og fuld svung på, og så kører bare stregen 2000 watt, og så vinder han. Det var sandheden. Der er ikke noget der. Kunne du også gode ben igen i dag? Ja, altså. Nu kører Angelo. Jeg sparede mig mere den her gang. De første par omgange, og så prøvede jeg ligesom at stikke af til sidst der. Men det er som om, der er ingen, der gider at køre, indtil der er nogen, der stikker af. Og så vil alle gerne køre. Williams og slutte forud foran alle de andre, og dermed sejren. Og William han kommer fra DBC. Så lige præcis. Jeg så da også, du kom hjem sammen med feltet. Ja, det var det. Nej, okay, men det var dit første løb? Ja. Ja, det er sgu altså meget flot klaret. Ja, tak for det. Jamen, vi ses til en eller anden træning på et eller andet tidspunkt. Vi ses, tak for i dag. Super tilfreds med at være rykket op. Nu er vi 3 rytter fra DBC i C. Jeg tænker bare, målet er, at DBC til B i 27. Jamen, vellykket cykelløb. Super nice at holde tørt, mens vi kørte. Lidt underlig dynamik i dag i løbet, fordi at jeg tror, alle er kommet med ideen om, at det er mit sidste løb. Jeg skal have et godt resultat. Jeg har en lille idé om, at jeg skal lave nogle point i dag og sådan noget der. Der var ingen, der ville arbejde. Der var en fra Middelfart. Han kørte bare i front hele tiden, for han var den eneste, der sådan rigtig gad at køre. Hurtigt, langsom. Spurt ud af hver sving, ind i modvinden, og så går den lidt i stå. På sidste omgang, der blev der kørt fuld gas. Jeg prøvede at angribe et par gange for at se, om jeg kunne komme væk, for at sætte fart i gruppen. Husk at smide et like, smide en kommentar, spørg mig om et eller andet. Nu er min landevejssæson slut. Tænker jeg, at vi begynder at hive kameraet med ind på banen. Så kan I se lidt derfra. Og ellers så i mellemtiden, så vil jeg bare sige, husk at følge mig på Strava og Instagram og TikTok. Og ellers så ses vi bare til et torsdagsstævn. Peace.